Det ligner kun det, jeg vidste. Det gjorde ondt, da du sparkede mig i myren. Okay, kom nu. Okay, klar? Det kører kun noget, der kommer i hovedet. 1, 2, 3, fight! Der var han i hovedet, Victor. Fucking lige. Kommer der, du skal ikke være først. Jeg har fået fremført med. Du slog mig fucking lige sætningen, så fik du sådan et sort øje. Angel. Det går ud. Hvorfor kan du slå